folkens, jeg er tilbage, og vi er endelig hjemme i Danmark igen. Tyskland har været en hård tid. Jeg har fået min telefon igen. Jeg fik 7 snaps og 10 YouTube-ting og sådan noget. Så jeg er tilbage til det normale hjemmeliv. Og vi har været i Tyskland, og vi har været i Fun Center i Husum i Tyskland. Det skal I prøve, det er mega fedt. Og vi har været på McDonald's i Tyskland, og det hele. Det har bare været mega fedt. Og nu skal vi bare være hjemme og slappe af. Mig og Malle, vi er i gang med at spille PlayStation. Og så er det sådan, at vi bare skal slappe af, hygge os og have det ligesom vi havde før. Og så kommer skolen, og så er det bare helt lort igen. Men når der er én ting, der er godt ved skolen, det er, at man har alle sine venner hos en, og alle sine kærester, hvis man har nogen. Har jeg ikke. Fuck, det er lige meget. Fuck. Malte, det der slukker automatisk, hvis der ikke noget sker med fjernbetjeningen. Fuck er fjernbetjeningen. Fuck. Malte, hjælp mig med at finde fjernbetjeningen. Vi har 280 sekunder til det. Men lad det hjælpe mig med at lede. Hjælp mig med. Det er lidt nok sådan en video, hvor jeg skal fortælle noget. Det er kedeligt. Og jeg skal ikke kede jer, mens vi prøver at finde fjernbetjening. Men nu har vi 263 sekunder til. Jeg skal finde fjernbetjeningen. Kom nu. Og så er det bare sådan, jeg har ikke fortalt færdigt det der med skolen. Har en venner, forelskelser, kærester, hvis man har nogen, har jeg ikke, fucking lort. Og inden det slukker, så vil jeg gerne lige sige noget, hvis jeg kan nå det. Ja, det er jo der, det den siger. At hvornår den slukker? Ja. Okay, jeg har fundet fjernbetjening, Malte. Jeg skal bare slukke. En 210 sekunder, det. Så når jeg trykker på det. Nå, så fortæller jeg videre. Nå. Jeg starter lige der ved skolen. Når man er i skolen igen, så er det godt, fordi man har ens venner, ens kærester, hvis man har nogen. Og forelskelse og det hele. Så er det mit liv i hvert fald. Jeg har ikke nogen kærester, jeg har forelskelser. En forelskelse. Og jeg er single. Eller. Og ja. Stod der Gustav der, Malte? Hvad? Stod der ikke lige Gustav der? Nå, men så når det er skolen, så det eneste kedelige, det er at have timer og sådan noget. Det eneste sjove i skolen, det er frikvarter. Men det var bare det, jeg vil sige til jer i dag. Så tusind tak, fordi I så med. Husk at give et like og abonnere og alt det der andet. Så smager der engang.